Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Dan Hegårds togkanal. Her har vi nordjyske jernbanetog. Tog til Skagen. Og det var det sidste tog til Skagen, vi kunne finde. Tak fordi du så med på denne video. Husk at give et like, og mit navn er Dan Hegårds togkanal her fra Aalborg. Vi ses. Her for Aalborg. Vi ses.